Jeg hedder Henrik Øster, og jeg er medejer sammen med min bror af Thorup IS, som er en griseproduktion her på Samsø. Oprindeligt har jeg været driftslærer på en griseproduktion i det jyske, og da jeg så købte ejendommen, der bød vi jo de forskellige foderfirmaer ind, og Big Dossmann kunne heldigvis matche prisen, så det var jeg egentlig glad for, fordi jeg synes, det er en fin og høj kvalitet, de har leveret til os. Nu begynder vi så at renovere noget af det, vi satte op for godt 25 år siden. Jo, og vi får en ny sneglrand, og så får vi en ny elevator. Det er så en kop-elevator. Så får vi sat 2 nye møller op, eller skiftet 2 møller. Og vi får lavet sug på vores renser, så vi får suget alt støvet ud af renseren. Det er jo meget nødvendigt, når man er på en ø, at man kan kalde op, og så kan man få en vejledning i, hvordan vi lige løser den udfordring, vi står i en lørdag eftermiddag, hvis det er det jo, eller en julemorgen. Det går jo aldrig i stykker en hverdag jo. Så jeg synes, de er gode til at udvikle sig sammen med os. De kommer med nogle gode løsninger, og de er parat til at tilpasse tegningen på stedet også jo. Hvis vi skulle have bygget en ny foderlager i dag, så havde vi jo sat noget mere højde på benene, og så havde huset jo været efter det. Men vi har jo sådan set vores mølleri til at stå inde i et maskinhus, som jeg nogle gange har købt, og det har de mål, de har, så derfor er der nogle tilpasninger og nogle lidt vanskelige øvelser, som de løser også jo. Det er jo en renovering af noget eksisterende, som ikke er optimalt, men det bliver optimalt alligevel jo. Vi regner jo med, at det her det kører de næste 25 år i fremtiden, så